så I de her kager, der starter. Ja, jeg tog sådan sidst spejl. Ja, jeg nåede lige at blive glad, og så var det bare et spejl. Ja, man skulle lige til se også. Velkommen til eventyr. Nemmer magisk rejse i 1900. Ses indenfor. Welcome to my fairy tale. Join me on a magical journey through my life and my many friends. See you inside. Willkommen in meinem Märchenhaus. Kommt hier auf eine Zauberreise für Berlin und des Märchens. Bis gleich. Thank you.